velkommen til mig vs den der zombie. Og jeg slår kun med hænderne. Jeg skal bare bruge det til at ødelægge, så den kan komme ind til mig. Shit! Ui. Okay, jeg fik den første. Næste. Hej, og velkommen til den sidste. Og han kommer nu. Fuck, jeg er kreativ. Nå. Jeg går igen, igen. Han er hurtig, han er hurtig. Og jeg glemmer at få fuld liv, fuck. Han er hurtig over, han er styrke. Nej, nej. Nej. Jeg døde. Men, ja. Jeg døde, så der er ikke så meget. Jeg kunne ikke klare det næste. Kom her. Du skal sidde fast på den her. Så jeg vil bare sige farvel, og det var en video til Brother.dk. Ja. Jeg har glædet på høst. Skal jeg slå en arena mod dig? Nå, okay. Vi ses.